Rigtig hjertelig velkommen her til den første af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Det skal handle om musik i byen den her gang. Heldigvis er pandemien ved at være et sted henne nu, hvor man som musiker ikke behøver at spille over for nogle folk, der sidder sådan fuldstændig fastklemt i små båse eller drivhuse. Vi kan godt begynde at bevæge os en lille smule. Hvis vi fortsat er opmærksom på sikkerheden, så kan vi blive ved med at holde nogle rigtig gode udendørskoncerter blandt andet. Ligesom de gør nede på godset, det sted, der hedder Udenfor, hvor at der er begyndt at komme en masse udendørskoncerter. Blandt andet fra Jazz House, som vi skal høre lidt om senere. Jazz House, det er den ungdomsgruppe af frivillige, der er opstået i forbindelse med Jazz i Trekanten. Det er sådan, at hvis du bor her i Trekantsområdet, så har du sikkert lagt mærke til, at der bliver spillet en voldsom masse jazz mange steder. Og musikere, som man måske ikke kunne have forestillet sig at være en del af det samme orkester, går pludselig sammen og skaber ny musik. Det vil sige, at jazz hører altså også ind under det elektroniske. Jazz kan spilles i kirken, som vi blandt andet skal se på lidt senere i det her samarbejde mellem Jonas Kjærgaard og så den her blæserduet, der hedder Copter. På den måde er Jazz House og Jazz i Trekanten ikke et fast fysisk spillested, men en selvejende institution, der står for at promovere jazzen, få jazzen frem, få jazzen gjort til noget, vi har og bruger, både sådan til festlige lejligheder, men også til arrangementer, hvor der indgår en eller anden form for alvor. Det gør der indimellem. Så for eksempel var vi med til den her verdensmålsdag, og der kommer noget om den her i uge 27 på Kanal 6000, hvor at der selvfølgelig er boder, og vi hygger osv., men vi er også samlet omkring en sag. Jazzmusik kan være med til at samle folk omkring en sag, fordi der måske bliver sådan lidt ro i kroppen, at man kan sætte sig ned og lytte til musikken, men man kan også tænke over de 17 verdensmål for FN samtidig, og tænke lidt over, hvordan i alverden vi løser det, og hvordan vi får det gjort inden 2030. Det er jo nok sådan lige en ambitiøs deadline med hensyn til mange af de spørgsmål, der er i de her verdensmål, men vi er godt på vej. Der kommer mere om det i uge 27. Her i programmerne, der skal vi blandt andet besøge Martin Røen på Godset. Godset er et regionalt spillested, der ligger på havnen i Kolding, og Godset udmærker sig ved, at det engang har været sådan en gammel godsterminal, altså fra en tid med hestevogne over til gaffeltrucks og sådan noget. Der har Godset ligget som en fast del af banelæmmet, og der har været rigtig meget travlhed der med hensyn til transport. Nu er det øvelokaler og spillested. Og så er der kommet en ekstra udvidelse på her i forbindelse med pandemien. Det handler simpelthen om at få brugt nogle af de her elementer, man i forvejen forbinder med godsterminal og godset. Og så nogle forskellige vogne og faciliteter og andre remedier, man har haft i forbindelse med live arrangementer. Og så har man lavet det her sted, der hedder Udenfor. Det vil Martin Røen vise frem og fortælle om her i de to programmer. Her i det første program skal vi høre om godsets øvelokaler, om den indendørs scene, og så om det her udendørs sted udenfor. Og så i det andet program, der skal vi se mere på de her forskellige band backstage områder, og ikke mindst de frivilliges områder, og noget om, hvordan det er at være frivillig på godset. Det er en af de steder i byen, hvor at man som frivillig desværre er nødt til at komme på venteliste, fordi det er meget populært. Vi har også arrangementer som Kulturnatten for eksempel, hvor der altid er brug for frivillige, og hvor vi bruger byen ikke bare til at have musik og events i, men hvor vi faktisk bruger Kolding til noget af det, Kolding er allerbedst til. Og det er jo sådan her i Kolding, at det er lidt af en labyrintagtig midtby, vi har. Nogle gange er den ikke så nem at køre bil i, blandt andet. Men når det netop kommer til det her med at spille musik i byen, så er den fantastisk, fordi vi har en hel masse forskellige pladser, gårde og kroge. Og det vil sige, at man kan have enormt mange orkester til at spille samtidig, uden at lyden fra de forskellige optrædener kommer i vejen for hinanden. Og det betyder, at sådan en aften og nat som Kulturnatten for eksempel, der kan man gå fra det ene lydbillede til det andet, uden at have fornemmelsen af, at lydbilledet fra det sted, hvor man var før, det sådan spiller ind over. På den måde er vores by jo fantastisk og dejlig at bruge som sådan en labyrint, hvor der sker noget rundt om hvert gadehjørne. Det er sådan noget, man blandt andet kan opleve til Kulturnatten, men også på weekender, sådan i hverdagen, der kan der være flere forskellige små spillesteder, caféer og barer rundt omkring i byen, hvor der er en kunstner, der spiller udendørs et sted, og så lidt længere væk er der en anden kunstner, der også spiller udendørs, men de to lydsider konflikter ikke med hinanden, fordi der simpelthen er så snørklet
i gyderne her rundt omkring i byen. På den måde er der mange forskellige tilbud, og flere musikere kan spille i byen samtidig, også på hverdagsaftener og i ganske almindelige weekender. Rigtig hjertelig velkommen her til den første af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy. Først skal vi lige møde skuespillerne her på kanalen. Det er dem, der lægger stemmer til dukkerne, jeg har her bag mig, og laver stemmer til det arbejde, vi har kørende i dukker- og miniatyrværkstedet her på Folkets Fabrikker. Det kommer her. Hvis du spiller et instrument og gerne vil øve dig alene eller sammen med andre, så kan du få fat i et øvelokale nede på godset nede ved Martin. Martin han viser lidt rundt på godset her. Vi skal se noget fra øvelokalerne, vi skal høre om den indendørs sal, og så skal vi besøge det nye sted udenfor. Jeg hedder Martin Røn. Velkommen til godset. Nu bevæger vi os ned i vores ene afdeling, som er vores øvelokaleafdeling. Og vi skal ned og se noget af det, vi har brugt tiden her under corona-pandemien til, det er at forbedre nogle af vores øvelokaler, sådan at de er klar til musikerne, der egentlig har savnet at komme ind i lokalerne ned. Det er altså blevet lidt mere indbydende med nogle plakater herovre, hvor man sådan, altså musikrelevante plakater og et lækkert lille anlæg. Så her kan man komme på timebasis og lege sig ind. Så der glæder vi os rigtig meget til at få gang i den igen, og der er allerede godt gang i bookingerne af øvelokalet. Hvis man kigger op i loftet, så vil man se, at det er nogle nye energisparende lamper, som vi har fået installeret, og det har vi faktisk gjort i hele huset. Selvfølgelig her i øvelokale afdelingen, men også i vores sal herinde. Og det er en del af vores strategi. Vi vil gerne forsøge at afprøve nogle bæredygtige tiltag. Så det har vi har lavet det med lamperne, udskiftet dem. Så har vi forbedret vores ventilationssystem, sådan at det ikke kører uafbrudt og spilder varme, så vi skulle gerne både spare nogle penge og noget energi på det. Og derudover så har vi også fået gang i nogle genbrugskrus, i stedet for at vi kører med engangsemballage. Her kan man se nogle af de beholdere, som man for fremtiden skal putte sit plastikkrus ned i. Og det er så nogle, som vi vasker, og efter en 4-5 gange i brug, så har vi sparet et eller andet. Men det er altså nogle tiltag, vi har sat gang i her under corona. Lad os lige tage et kig igennem køkkenet, hvor meget få egentlig kommer. Det skulle lige være vores frivillige, ligesom yes. Altså når man nu går her hver dag, så er det ret tydeligt, at vi har fået en anden belysning herinde. Det er langt mere stemningsfuldt, hvor vi har fokus på de her lækre søjler i rummet. Fordi det er faktisk det eneste sted, der er sådan noget. Nu nærmer vi os måske et koncerttidspunkt. Og så skal det være sådan, at det kilder lidt i maven. Det må gerne kilde i maven for publikum. Det må gerne kilde i maven for musikerne. Og det må rigtig gerne kilde i maven for de frivillige. Hvad har vi ellers lavet? Vi skal lige udenfor. Den her perron, vi har, den har vi genopdaget. Vi har hele tiden vidst, at
Det var et lækkert sted med togvognene og sådan, men vi har faktisk også lige inden togvognene mulighed for at lave et spændende og hyggeligt sted at være. Det har vi så gjort med sådan nogle paller, som vi har sat op og puttet blomster i. For det kræver faktisk ikke så meget, så har vi i stedet for at have sådan et opbevaringssted, hvor alt det vi ikke lige bruger om aftenen, det ryger hen, så har vi et sted, hvor det er rigtig lækkert at være. Med simple midler. Gamle paller smækket op på væggen, og så nogle flotte blomster i. Og så ender vi op ved vores helt store tiltag, som hedder Godset Udenfor. Det her, det er for mig Kolding. Her på den ene side har vi et forholdsvis rustikt banelæme. Det kunne man godt være ked af. Det er vi rigtig glade for. Herover har vi en industrihavn, 150 ton jernaffald og alt muligt foder, som blæser lidt rundt og også forholdsvis rustikt. Og det er vi også rigtig glade for. For det skaber en stemning og en mulighed for os til at kreere noget, som ligger lige midt imellem. Og derfor så har vi valgt at lave en hyggelig koncertplads, som vi kalder Godset Udenfor. Men vi har taget nogle gamle container. Og så har vi fået en graffitimaler, der hedder Bo Virvar, til at udsmykke dem på sådan en ret kunstnerisk måde. Vi har så været så smarte, synes vi selv, at vi har lavet nogle lyskæder ud af de gamle lamper inden for godset. Så man kan sige, situationen har gjort, at vi har haft lyst til at rykke udenfor, fordi der har været så mange coronarestriktioner indenfor. Og vores placering gør også, at vi har lyst til at rykke udenfor i det og bruge det, som vi nu har. Og det går igen i både indretning og placeringen af det hele. Det er altså nogle ældgamle container, som vi har købt og gjort noget ved. Det er nogle genbrugsmøbler, vi har. Det er genbrugsglas, det er genbrugslamperne inden for godset. Vi har også noget indretning rundt omkring fra tidligere events, som har været i Kolding. Og det vilde ved det er, at det faktisk bliver super hyggeligt, når musikken spiller. Så det handler jo for os, der handler det om at bruge det, vi nu har, i stedet for at være sure over det. Så synes jeg faktisk, det er ret fedt, hvilke andre byer har forstået at værne om en industrihavn, som man værner om den i Kolding. Og det kan vi sådan set bruge til noget rent kreativt og kunstnerisk. Det er sådan kongstanken i det her. Vi bruger det, vi har, og det er faktisk pissefedt. Her på godset er vi jo så heldige, at dels så har jeg enormt dygtige medarbejdere, som kan finde ud af at lave koncerter. Det vil altså udenfor og indenfor. Men vi har også nogle særlige muligheder i vores beliggenhed og vores logistik. Vi har allerede en bardrift, der er kørende. Vi har strøm, og vi har vand. Og så alle de ting, som kan være sådan lidt bøvlet, når du rykker ud i en udendørs festivalplads. Der har vi faktisk, det har vi allerede, og vi har det lige derinde. Det vil sige, det trækker vi bare ud, og så handler det bare om, for os at skabe en atmosfære og få booket nogle bands. Og så få alle de frivillige selvfølgelig aktiveret i at synes, det her det er en mega fed idé at bruge min sommerferie hernede. Det fede ved det her område, det er, at vi kan have alt muligt forskelligt her. Vi har haft jazz, vi har haft pop, og vi har haft rock, altså metal indtil videre. Og når man dekorerer det på forskellige måder, og indretter det lidt forskelligt, så kan det sagtens rumme det hele. Så på sådan en metalcafé aften, som vi havde forleden dag, så var det bare fyldt med sorte t-shirts og folk, der løber lidt ind i hinanden og har det mega hyggeligt. Og så næste dag, så er det fyldt med noget andet, altså en lidt anden aldersgruppe, der hører noget chill. Jazz, halløj. Så vi har faktisk lidt ligesom vi har inden for et rum, der kan rumme alle mulige forskellige genrer. Så kan man se scenen, som er lukket lige nu. Man slår den ligesom ned. Og så kommer der også et tag op. Og det sjove ved den, det er, at den er faktisk lavet lige nøjagtigt dernede. Nede ved Orla. Der har han stået og smedet hele det her, og skåret det ud, og lavet det tjekket og nemt at betjene. Så vi har brugt lokale, man kan sige, det er forhåndsværende, lokale, dygtige håndværkere til at lave det, vi har hernede.
På samme måde er det også en lokal statiker, der har gjort det muligt, at vi kan stille containerne oven på hinanden her. Det er faktisk været noget af kongstanken, det er at bruge det, vi har. Fordi at man kan godt have en tendens til at være lidt fascineret af det, som kommer udefra, at så skulle det være noget særligt. Og nogle gange er det noget særligt, og det er altid spændende at hente inspiration. Men om en statiker kommer lige herovre fra, eller om den kommer fra Aalborg, det er jo lige meget. Eller om smeden er hernede fra. Så vil vi hellere bruge det, som er lige i området. Og vi har også været så heldige, at vi har fået rigtig god hjælp af havnen til lige at plane pladsen ud her. Og det skaber også bare et enormt godt tværfagligt samarbejde mellem smed og havnevirksomhed og kultur. Og det er sådan noget, jeg godt sådan stille og roligt i mit stille sind kan gå og klappe mig selv lidt på skulderen over, fordi det kan vi faktisk sagtens, og alle parter synes, det er fedt. Altså det, der er fedt ved vores plads her, det er selvfølgelig det logistiske. Vi har alt strøm og vand og sådan noget lige inde i huset, som er kørende normalt. Og når vi nu ikke må lave de ting, vi plejer at må lave indenfor, så kan vi jo lige så godt rykke dem udenfor. Og så har vi vores placering, som er lige oppe af det smukke banelæme herovre. En lille smule rustikt, kan man måske sige, på den ene side. Og så hvis man kan skimte indehavnen her på den anden side med 200 ton jernaffald og foder og alt muligt driftighed derovre. Og der har vi så tænkt, at det kan vi godt lave noget midt i. Altså man kan godt bruge det her særlige område til noget. Og det er vi så gået i gang med. Og det skal lige siges, det behøver ikke at være et kæmpe overrendt stykke publikumssucces lige med det samme. Vi bygger det op stille og roligt, så folk finder ud af, at det kan faktisk være okay at hænge på den her side af banen. Fordi det er jo også en lokation, som ikke er et sted, hvor man lige går forbi i Kolding. Det er så at sige på den forkerte side af banen. Og det kunne jeg rigtig godt tænke mig at gøre noget ved, så det faktisk bliver den cool side af banen. Og at man så, når man har været til koncert her, så går man om i byen og får en øl efter koncerten. Det er sådan, at vi starter vores koncerter forholdsvis tidligt her, for at motivere den der bevægelse, at man går tidligt ud, og så hvis man vil, så fortsætter man om i byen bagefter. Så kan man godt nå at få en drink om i byen efter koncerten. Så det handler faktisk for os meget om at motivere et byliv, og i stedet for at snuppe noget. Altså vi skal have noget liv, og det må også gerne være liv lidt andre steder end lige nøjagtigt på gågaden. Fordi så skal folk nok finde derom til butikker og til restaurationer. Det ser vi faktisk tit, at når folk skal på godset til koncert, så tager man lige ud og spiser inden, og man tager måske om i byen bagefter og får en drink. Så det vil vi gerne udbygge, og det vil vi også rigtig gerne med samarbejde med de forskellige restauratører. Vi har indimellem til nogle af koncerterne, der byder vi madvogne ind til at være hernede, så de kan servicere vores frivillige og bands og publikum. Og det er faktisk en rigtig fed service at give, uden at vi skal involvere os for meget i det. Vi har været enormt heldige med vejret her de første par uger. Og der har vi bare alt det, vi har forestillet os med, at det fungerer bare hernede. Det ser faktisk ud til at være sådan, både når det er lidt overskyet, men også når solen skinner. Og især når sådan solen den går ned heromme bagved. Og når man så begynder at kunne se de der forskellige lamper og farver, vi har i vores gamle indendørsbelysning, så giver det en helt vildt fed stemning. Så har vi har også nogle sejl, som vi har lånt om fra biblioteksparken. Også genbrug på den måde, som vi hænger hen over pladsen. Så som godt kan give lidt ly for både sol og regn, når det er. Og jeg håber, at vi også vil være i stand til at kunne aktivere det andre steder i byen, hvor man lige har behov for en containerscene eller noget stemningsfuldt til events.
det her det kører fra den 11. juni til den 5. september, hvor vi lukker igen og rykker indenfor. Her i anden afdeling skal vi høre mere om de frivillige på godset og hvad de har af forskellige opgaver. Vi skal høre noget om, hvordan du også kan blive frivillig på godset og hjælpe til med facilitering af nogle af de her koncerter, hvad enten det sådan er kunstnere udefra, lokale kunstnere eller nogle af de her arrangementer, der kører via Jazz House og Jazz i Trekanten, som vi skal møde nogle repræsentanter fra nu. Så over i Nikolaj Kirke, der står Susie Beck sammen med Jonas Kjærgaard blandt andet, og de skal til at spille jazz i kirken. Det er ikke noget, der sådan er voldsomt mange erfaringer med, og det at spille jazz i en kirke handler blandt andet om, at man får brugt rumklangen til noget. Man kan ikke rigtig slå rumklangen fra i en kirke, hvis man klapper i hænderne, laver en kraftig lyd, så går der et stykke tid, før den lyd den ringer af i rummet. Det samme med kirkeorgel, hvor man kan dæmpe piberne, men man kan ikke dæmpe selve ekkoet i rummet. Det må ringe af i den tid, det nu tager, og på den måde kan man male et lydbillede sammen. Det gør Jonas Kjærgaard sammen med Copter, og de er i gang med at øve sig her, fordi de skal lave en streamingkoncert. Jeg hedder Susie Beck, og vi befinder os i Sankt Nikolaj Kirke i Kolding. Og det gør vi, fordi vi i aften skal lave en livestreaming herfra af en helt ny koncert. En uropførelse, som vi livestreamer på Jazz i Trekantens kanal. Mit navn er Jonas Kjærgaard. Vi står herinde i Nikolaj Kirke, hvor vi lige skal til at have lydprøve på vores streamingkoncert, som foregår i aften. Nikolaj Kirke er en stor, flot kirke, og til en stor, flot kirke, der tilhører et stort, flot orgel. Så det synes jeg, vi skal gå op og kigge på. Det er oppe i trappen her, nemlig skarpt. Her ser vi så, om ikke det største, men et af de største instrumenter i hele verden. Et kirkeorgel, som er opbygget af en masse forskellige størrelser af store og små piber, som hver puster, når man trykker på en af de her tangenter her. Det er sådan, det fungerer. Og det kan så være med til at give liv til sådan en kæmpe, kæmpe, kæmpe rum, som en kirke jo er. Det spiller rigtig godt med rummets rumklang, hvilket er det, vi spiller meget på her i aften. Hvor vi ligesom prøver at udforske, hvad kan det her rum i forhold til det musik, vi laver. Og det musik, man hører. Altså nu, når man snakker om jazz, så er jazz jo en bred genre. Den kan omfavne rigtig mange forskellige typer af musik. Men når man så det her med ligesom det traditionelle med kirkeorgel og trompeter i en kirke, det kan ligesom noget, men hvad kan det ellers, udover at spille de her flotte danske salmer, som vi alle sammen elsker og har hørt igennem hele vores barndom? Hvad kan det ellers? Nu er jeg selv jazzpianist, så jeg elsker at udforske det der med, hvad kan musikken ellers? Hvad kan man få ud af jazz? Altså, hvor avanceret kan det blive? Hvor syret kan det blive? Og hvad kan vi gøre i sådan et kirkerum med et kæmpe, kæmpemæssigt instrument og to smukke, smukke trompeter? Det er sådan lidt det, vi eksperimenterer med jer i aften. Det, man bliver nødt til at gribe an her, hvordan... jeg kan jo ikke holde på tonen, og jeg kan ikke bestemme, hvor lang tid tonen skal være der. Jo, det kan jeg ved at trykke på tangenten, men når jeg så slipper, så er den tone ligesom bare ude i det rum her, og så har den ligesom klangen fra tonen. Det er lidt en anden måde, man skal arbejde på, og det bliver spændende. Det er det, vi skal prøve på hele dagen, se hvordan det fungerer hele dagen i dag. Med to trompeter, som står 10 meter dernede. Jeg står helt heroppe. Jeg spiller på det her kæmpemæssige instrument. Hvordan kommer det til at fungere? Her i anden afdeling, der vil Jonas Kjærgaard fortælle lidt mere om, hvordan det her kirkeorgel fungerer. Nu er vi kommet til det første af ugens to hørespil. Vi er på Nordpolen
Vinden suser, det er smadret koldt, men det allerførste brev er kommet fra en dreng, der ønsker sig en teddybjørn. Med det allerførste brev i året, så kan julemandens værksted gå i gang igen, men julemandens værksted har været en tur ude i det ydre rum. Julemandens rumskib er først lige landet for nyligt, og det hele skal sådan lige sættes i gang igen. Måske kan du også have nogle tanker om, at julen i år er noget, der sådan lige skal sættes i gang igen. Her kommer det første af ugens to hørespil med de lokale skuespillere her fra Kanal 6000. Jeg fandt dem over i arkivet. Herover. Er du klar? Pas på Max og Marianne. Vi fodrer hundene nu, så kan vi få Tessa op på sleden. Der går nok lige et øjeblik. De er flotte. Men jeg tror ikke, man skal gå ind og klappe dem. Ja, nej. Bliv du nu hellere her. Det skal man ikke. Det vil hunden. Jeg tror, de er sultne nu. Vi kaster dem derover nu, så snart Kasper er løbet forbi. Bare kast. Jeg er klar. Så var der mad. Det var godt. I kommer til kræfter igen. Snart. Nu når vi kommer over til Kalinka, får vi lige den her ud. Og så skal vi nok få hende gjort fin igen. Hvad sagde målingerne? Det er noget gammelt noget, det her udstyr. Men jeg kom et lille stykke vej her i nat. Hvordan kom hun til Tuflevik? Altså, der har været meget mørkt omkring hende. Det kan man se. Og hun har været udsat for en voldsom G-kraft på samme tid. Der har været fuld drøn på dig, Tessa. Fuld drøn på? Tak skal du have. Det der fra biljagten Rio. Der blev vi godt nok rystet rundt alle sammen. Ja, man kan godt se trykket fra morgenbordet, som Valdemars med sted ved buffeten. Og man kan godt lige ane, at der er blevet drønet rundt i nogle køretøjer lige bagefter. Den biljagt er knap nok synlig. Netop. Det er vand i forhold til den høje kurve her bagefter. Det er sådan nogle G-kræfter, man kun oplever et jetfly, der kan bryde lydmuren. Og sådan, den er jævnt opadgående. Og stopper den brat. Er der nogen, der har skudt dig afsted med en stor slangebøsse, Tessa? Pas på. Der er brev. Jeg ønsker mig en slangebøsse til jul. Og så kan du se den lave ende her til sidst på målingen. Det er vores tur i Herkulesflyet nu her. Der sker ikke det store. Der var jo en tunnel til Tuflevik engang. Ja. Som var fuld af sten og pløre til sidst. Og den havde en slingshot-forbindelse. Ja, den var meget smuk. Og forladt og tilgroet. Og bund hammerne rusten. Der er kommet et brev. Ja. Det er Max. Max har det første brev. Det har vi hørt noget om. Så er vi på vej over til det kæmpe store legetøjsværksted her. Eller i hvert fald det ene af dem. Du har modtaget brev i morges via helikopter. Ja, jeg tror altså nok, jeg kommer til at sådan åbne det en lille smule ude i siden der. Vi har prøvet at lade være med at åbne det. Så godt vi nu kunne. Det skal I ikke være ked af. En teddybjørn. Ja, tak. Vi har en 39048 teddybjørn. Så er der en teddybjørn. Teddybjørn. Så kom det første brev. Det var alt, hvad vi havde at byde på for denne omgang her i den første af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy. Men bliv hængende, fordi vi vender jo tilbage i anden afdeling om et øjeblik, hvor vi skal høre mere om de frivilliges arbejde på godset. Vi skal høre noget om, hvordan man betjener og spiller på sådan et rigtigt kirkeorgel. Ovenikøbet et af de større af slagsen i Nikolaj Kirke her i Kolding Midtby, og så skal vi naturligvis også se anden del af hørespillet. Det kommer alt sammen her i anden afdeling om et øjeblik. Vi ses. Ha' det godt så længe.